Hej YouTube, velkommen til den her kanal og den her serie. Jeg håber, I vil tage godt imod os, og vi skal spille noget Prison. Mit navn er Laurits, og... Mit navn er Oscar. Ja, vi vil spille noget Prison, som sagt. Vi er helt nye på YouTube. Jeg håber, I vil tage godt imod os. Og ja, Oscar er der ikke så god lyd på, men det skal jeg nok få sørget for, der bliver... Hvad er det? Nej, det kan jeg faktisk ikke bruge nu. Hvor er du henne? Jeg er på vej ned til den. Jeg spiller på min skolecomputer lige nu, fordi min anden computer, jeg skal lige gøre noget ved den. Så det lagger lidt. Dog er det også lidt Freakyvilles skyld, da det også lagger lidt. Der var en skov. Okay, jeg løb. Og vi, ja, som sagt, vi har jo filmet en... Der er lige en med jern. Jeg døde. Jeg skal nok komme tilbage igen. Men jeg hopper lige derned. Så er vi ved at være hernede af. Kom så. Hvor satan er min anden? Der var min faktisk. Nå, der er en Oscar. Så går jeg ind og høster hos dig. Nej, jeg vil selv høste. Jamen, du vil lige høste min. Jeg høster bare lige, hvor du er væk. Var den fuld? Nej. Der er ikke nok. Præcis. Ja, men i sidste episode, som ikke overhovedet kommer ud, så det er det den første, men vi optog en, og jeg havde lige glemt, fordi jeg brugte Bandicam for lang tid siden, og der havde de glemt, at der var sådan noget med lyden, man lige skulle sætte det over, så der var ikke noget lyd på, det var pisse irriterende sådan set. Men ja, der var vi nødt at sælge noget brød hver, og der lavede vi den her bande, som det nu så fint hedder. Men Oscar, du skal lige med nedenunder. Hvorfor? Og den bande er jo selvfølgelig velkommen til at joine. I skal bare lige skrive i kommentaren, om I hvis I har lyst. Det er jo ikke sikkert, at I har lyst. Hvis I nu har en anden bande. Ja, eller bare ikke gider. Også helt fint. Men Oscar, du skal lige nedenunder, fordi vi skal lige loote nogle celler. Det giver godt. Og det er kun én lyd. Har du købt din celle en dag? Har du købt din celle? Hvor lang tid har du købt din celle? Det er jo kun 2 dage eller sådan noget. Okay, men ja, vi kan faktisk ikke have særlig mange med i banden. Så det er om at skynde sig. Men vi går efter at få den i højere level. Og det er så pisse til, når man lige har optaget en, og så glemmer man jo ting. Men der skal nok Oscar, nej, det er heroppe. Men der skal nok være en IP i beskrivelsen, selvom jeg tror mange af jer kender Freakyville. Vi skal bare lige se, fordi dem her celler, de er sådan fine og gode. Der er en der, den er i hvert fald god derude. Så var der en længere hernede. Jeg kigger også lige over i den anden side. Så er der også en her. Her, der fandt en jernblok der. Det er rigtig. Nå, men der er sådan 3 her, Oscar, det ved jeg. Jeg ved det, der er en ring. Der er ikke eneste her. Nej, men der er sådan 3 gode celler, så jeg tænker, jeg går op. Så tager jeg alt mit, så ja. Så jeg vender lige tilbage, når vi er klar til at købe, fordi det er lidt spændende at se på. Hvad sker der? Jeg kan ikke slippe min celle. Nå, det bliver så ikke noget alligevel. Det er jeg lidt ked af. Jeg tror Mikkel Trier er online. Ja, det er. Ej, hvor jeg træls. Jeg kunne virkelig godt bruge den der celle med den der jernblok. Hey Oscar, du kan gøre det. Ja, men så skal du købe din celle, for den er du ret god til. Jamen, vi flytter over alle tingene. Unix gaming også, man. Nå nej, Laurits, jeg ved du hvad, der er resten af. Jeg vil også springe, jeg sælger dem. Der er lige ikke nogen, der kommer over. Ej, hvordan var det nu, jeg skulle? /CE. Det skal faktisk ikke være det skal være der. Se hvad? Slet. Eller mellemrum slet. Ja, vi vender lige tilbage, når det er gjort. Så er vi sgu på vej igen. Oscar, du må ikke købe den endnu, hvis det er den. Det er den her, Oscar. Det er den her, du skal købe. Ikke den weed. Nå, weed, Oscar. Ja, men den her, den er bedre. Nej, ikke køb. Det er den her. Den her.
Det er den. Køb Må den. jeg købe den med armblokken? Ja. Jeg vil gerne lige også. Du må ikke sige noget. Det er kun armblokken, der er god. Oscar, kom nu! Okay, det var ikke godt. Og slet den! Køb armblokken, og så slet den igen. Så tager jeg armblokken. Ja. Og der var ikke noget i kisten eller noget? Nej. Jamen, så går vi videre. Du skal lige åbne. Bare slet den. Jamen, jeg kan ikke komme ud så! Sådan der. Du kan først slette den celle i nat klokken 5. Det er lidt træls, der også sker for dig. Men det er der ikke noget at gøre ved. Fuck. Ja, det er faktisk pisse træls. Så er det her så. Ja, det er lidt lort. Men ja, altså sådan er det. Og det er så irriterende, når man lige filmer en, fordi så tænker man, det har jeg jo sagt, men det har man jo så ikke. Vi har tænkt os at købe med et Chemist, så vi kan komme ind og filme, når vi vil. Så det er fedt nok. Altså, det er sgu godt nok. Altså, det var lidt irriterende. Så er det samme med dig, Laurits. Ja. Nå, men så. Det var dumt, at vi ikke vi fik kun armblok ud af. Jamen, jeg troede jo. Altså, det må du også indrømme, at du troede, der var noget, der var godt. Nej. Troede du ikke det? Nej. Ja, det skal du jo sige. Men jeg er helt seriøst, jeg troede det ikke. Hvorfor fulgte du så ikke dit hjerte, Oscar? Nå. Men jeg Den ved... selv har jeg ikke længere. Jo. Du skal nok få den købt. Men jeg forstår det ikke helt med dig. Nå, det var fordi, jeg købte... Nå ja, du har købt din lige i dag, så forstår jeg bedre. Det var lige noget skrevet til mig på Messenger. Ja, kan du sælge din nu? Om jeg kan sælge min? Nej, det kan jeg ikke. Det er først klokken 5. Fuck, det kan jeg også først der. Nå, så har du bare den celle lige nedenunder. Lige indtil videre. Du skal nok. Ja. Det var lidt en fiasko. Altså, det kan Freak skulle godt lige gøre bedre, så man kan lide celler. Men jeg ved ikke, om det var det for den her episode. Tror du, det var det, Oscar? Det tror jeg. Ja, så ses vi i episode 2, Prison. Og ja. Bye bye. Ja, vi ses næste gang med forbedret, og det er det. Vi ses. Håber I kunne lide den.